Hallo og velkommen til. Jeg er simpelthen begyndt at spille Counter-Strike sådan en gang imellem på kanalen med nogle af de andre. Og der er ikke så mange, der ser med, og det er også fair nok, fordi jeg fokuserer jo sådan, fokuserer på Fortnite. Men der er mange, der spørger mig, at de kommentarer, jeg nu får, om jeg kan vise mit inventory. Og det kan jeg godt gøre lige sådan kort, altså sådan semi-kort, fordi det er lidt langt, stort inventory her med alt muligt random lort. Så vi går igennem det hurtigt. Vi starter med at gøre sådan her. Fordi I gider ikke se de der medaljer og stickers og så videre. Jeg har en kniv, som I nok har set, hvis jeg ser mig spille. Den har jeg haft noget tid. Den har jeg ikke lyst til at trade. Men jeg alligevel har overvejet lidt. Måske til en karampe eller et eller andet. Men jeg kan virkelig godt lide den her. Jeg har altid godt kunne lide sådan animationen på bajonetten, når man sådan tager den frem. Synes det er nice. Har jeg et par gloves, som man ikke rigtig lægger så meget mærke til, som jeg overvejer at sælge. En scout, en AK. Jeg har mange AK's og M4 og MP skins. Jeg kan godt lide at have noget at skifte imellem. Så kan man sige, det ville være federe at have en AK, og så trade alle sammen op, og få en federe kniv for eksempel. Og jo, det vil nogen mene, men jeg kan godt lide at have noget at skifte imellem. Jeg så har lidt for mange, det er jo så, hvad det er. Den nye der, med nogle random stickers på. Jeg kan også de stickers, hvis I ikke kan se det allerede, og vil kigge på min inventory. Jeg har stickers på alt. Min yndlings AK, den kommer sgu aldrig til at trade med. Jeg kan godt lide de der gule stickers. Automatic, ham kan jeg virkelig godt lide som spiller. Jeg synes, det er her nice. Og så guld på den der, den er bare, det er bare pænt. En filtestet Vulcan med nogle random stickers på. Min første AVP, jeg købte for lang tid siden med iBuyPower. Ikke en helt dyr, vil jeg mærke, men sticker på. Og så har jeg selv smidt nogle Astralis stickers på, for dengang var de ikke så dyre. De koster lidt meget nu. En Hive Beast, en Neo Noir, en Wildfire med et guld device sticker. Jeg synes, det var meget nice. Så skiftede han. Nu er det ikke så nice, men... Ja. En favorit deal. En random fama. Jeg er en på alt, fordi det er noget som det, der er ligeglad med. En Glock er jeg også ligeglad med. En anden Glock er jeg også ligeglad med. En M4. Hyper Beast. Ret nice. Den her. Den er jeg glad for. Det er nogle af mine yndlingsstickers, dem der. Det var det for mange gange. Nu er der kommet mange andre fede siden. Men Avangar fra Boston 2018, tror jeg det var. Det er meget nice. En Player 2. En Print Stream. Nogle random M4's, som ikke er så gode mere, fordi den anden er meget bedre. Der er ikke nogen stickers på den der, hvad fanden? Nå. Så tror jeg, at hun har flere den samme med en eller anden grund, jeg ved ikke hvorfor. Jeg er for dårlig til at få tradet. Jeg har også to af dem der, åbenbart. Hvis det ikke engang jeg havde. Men I kan se, jeg har sat alt på random, så får jeg en random af de forskellige våben, man skal i en nyt game. Twilight Galaxy. En random M4, der hedder The Last Jedi, som jeg kan se Star Wars. En souvenir scout. Også meget cool. Random M4, eller ikke M4, en USP med nogle gule stickers på. Min første USP, eller den første USP, jeg købt for penge. Meget nice. Filtestet med en høj float. Eller lav float er det jo egentlig. Så har jeg et par red lines. Som er også meget random. Også et device guldstikker af en eller anden grund. Jeg kan godt lide Astralis. De spiller ikke så godt mere, men altså, man skal holde med de danske. Jeg kan også godt lide Heroic og sådan noget, men de har bare ikke så mange fede stickers. Der har Astralis, de har så været med længere tid. Også guldstikker. Også guldstikker. Skadoodle, my boy. Også dejlig dreng. Valgte på en deal, en anden deal med nogle stickers. Det er ligegyldigt. I kan jo se noget af det her, når jeg sådan scroller igennem det, jeg kigger ind og kigger på. I kan jo se. Den er faktisk ret nice, den der. Men det er bare den er bare dårlig. Derfor har jeg ikke brugt så meget. Er der andet her, der er sådan interessant, det ved jeg ikke er. Den her, den er måske lidt interessant. En grim stickers, men den har meget lav float. Så den er vist ret, ikke rare, men altså. Lidt måske. Nogle whiteout med nogle her søde stickers på. Også noget random her. En Big Dick Energy Khalil. Hvis man tager sådan noget. Også guld sticker. Den er selv craftet. Det er dyreste stikker, jeg nogensinde har plejet til skin. Den koster $20 eller sådan noget. Ej, den koster nok 16, eller sådan, da jeg købte den. Men
Ja, der er også nogle stykker af. Jeg er også en med en helt vildt høj float, som der næsten kun er dragen. Eller som man ikke er en drage, men en slange. Det synes jeg, der er nice. En AK med nogle flame stickers. Det er også fedt, at de begynder at spille godt. En deagle. Rigtig, rigtig dårlig float i forhold til den effects renew, men den er også det er meget værd. Er der andet, der er spændende? En USP. Ikke en USP. 5-7 med et sticker fra Katowice. Det er så de der foil stickers, som ikke er så meget værd. Men altså, lidt nice alligevel, synes jeg. Glock med nogle stickers. Mit allerførste skin, som jeg købte for $20. Altså har den spil CSGO. Og den er ikke traded siden. Jeg har altid været mest fan af de suppressed M4's, så den har jeg holdt ved. Har nogle fede stickers på. Ikke sådan vanvittig god float nødvendigvis, men altså, jeg er glad for den, og den kommer jeg aldrig til at sælge. Den er jeg simpelthen for glad for. Yeah, noget random her. Med en masse dem der, dem ved jeg ikke, hvorfor jeg har. Også en masse random. Også her. Random, også fyldt med stickers. Teknier, alt muligt random her. En USP med nogle complexity stickers. Den er den åbnet i en case. Og så sætter nogle stickers på. Back to new, det var meget nice. Også en random USP, en anden random USP. Jeg tror ikke, der er så meget mere spændende hernede, er der? Er der nogle gode blå våben, det tror jeg ikke, der er? Ja, det er der måske, men ikke noget, som jeg har. Nej, jeg tror, det tynder lidt ud hernede. Sådan den der. Okay, det kan jeg godt lide. Så ja, altså, det er jo, hvad det er. Og hvis I vil se alle mine våben, sådan hver af en, så kan I gå ind på mit inventory. Det er åbent. Jeg er som sagt kønne på Steam med køn med ær, køn af, så det er måske lidt svært at finde, men nej, det er ikke, hvis I bare søger det der, så kommer jeg frem. Men hvis man så kønne, så kommer jeg nok ikke nødvendigvis. Så kan man gå ind og kigge det der. I tænker sikkert, at det er lidt en lang video det her, hvis man bare tænker på, at det er mit inventory. Men det er simpelthen fordi, at jeg lige købt 3 cases, ikke så lang tid, og så er der havde vi et Inferno game, som jeg lige tænker, det smider lige med i videoen. Som, jo, okay game. Altså, jeg ved ikke, hvorfor jeg åbner cases her, fordi altså, chancen for, at man får noget godt, det er ikke særlig stort. Men bare lige for hyggens skyld, så kan man godt åbne 3. Jeg gætter på 3 gange blå, men altså, man kan jo blive overrasket. Ej, en lille. Med, ja, filtestet. Ja. Og så bliver det nok blå igen, fordi, ja. Ja. Men altså, ja, det er bare for hyggens skyld lige at åbne lidt casing gang imellem. Det kan jeg godt lide. Så ja, lad os komme i gang med resten af videoen. Hvad er det, mit gøttings? Det ligner en second mid til kort til vundet runde. Ja. Okay. Jeg kan godt fail at hoppe over bænken. Det kan vi alle. Kan du høre en hemmelighed? Ja. Behøver ikke. Jo, det er sejt. Jeg det er parkour. Over. Oh shit, jeg flasher lige over. Jeg flasher. Oh my god. Okay. Jeg er fremme midt eller sådan noget. Stryg, jeg blev Er du fremme midt? Han er værd. Så bliver noget. Fed. Yep. Og de sidste to banan. Jeg planter den helt perfekt her. Ja. Ja. Der ser de den ikke. Flash, hvis jeg ikke blev ramt. Sjovt, hva'? Han har en HE. Bare lige så han ikke på at gå fire. Han har en HE. Emo. Han har dinget over. Nice. Der var en af. Ja, så der er en CT allerede. Ah, der er lort. Han er allerede wounds. Ah. Så er det. Så er den noget fire. Ja. Men du bliver ikke rigtig holdt CT. Jeg skal nok hjælpe dig CT. Det skal kønne nok bagfra! Og så den sidste, han er runes. Nej, jo. Nej, det var ham. Bagfra. Banana. Jeg flasher dig. Det skal du ikke. Jeg flasher også. Kan jeg bare runne? Er det gone? Kan der heller ikke have meget liv, altså. Nope. Skal jeg over til en af jeres? Ja, der har mange penge.
skynde, eventuelt med jeg en bank. Jeg kan meget godt lide den her. Jamen, jeg kan meget godt lide det. Jeg kunne godt. Nå. Ja, der var en anden, der var mere bank end mig. Det er okay. Okay, de er umiddelbart ikke... En der kunne bare have våben, tror jeg. Okay, den er god på afstand, den der. Okay. Jeg hopper bare lidt rundt. Han har givet 52. Bare push den. Du var frem banan. Ja, det er ACT. Tag dem bagfra. De to frem banan. De er langt frem banan. Nej, det er dårligt. Kommer to frem. Helt frem. De døde begge to. Gå ind banan. Gå, gå, gå. Kønne. Jeg skal lige reload, Kønne. Det er kæmpe vigtigt, det her. Jamen, det er fint. Banan. Nede på træerne. Du har to... til bare mig. Ja. Nej. Okay, godt lineup. Sorry. Det var lige før, det var det samme lineup som The Mission, han fik lige før. Ja. True. De er ikke så aggressive. Åh, oh, en død apps. Good cost. Nice. To død herovre. Der er ikke nogen på hjørnet. En mere her. Død. Oh. Og sidste. Fuck! Ah, fuck, bare kom herover med bumpen. Det sagde den fucking. Det der. Ja. Jeg ved, men nu er det jo sket før, kan man sige. Jeg kom til at gøre præcis den samme med Saki også. Jeg vidste ikke, du ville pige midt eller noget. Jeg ved ikke, hvad jeg ellers skulle. En scout on A ved at åbne. Jeg er ikke dækket. En under den der... ja, tag derovre. Det var det ikke. Det var fucking genialt. Lad os få re-peaker. Nice. Der er kæmpe hul i. Nice. Oh, her. Der er en. Han skulle bare stikke dem om. Du lyser nogen at pushe ned i min. Banan, vent om. Jeg har dem, de er langt fremme. Hvad er det? Kønne, hvordan så du ikke ham? Wait, jeg er oppe i apps. Nej, du spille Saki, hvordan stikker du? Banan, vent om. Han var ikke fremme. Altså, jo, han var helt her fremme. Han var ikke her, hvor du var i peaket. Nå! Ja, det var derfor, jeg sagde banan, vent om. Ja, så troede jeg, du sagde, at det var banan. Nej, jeg var ikke oppe banan. Jeg sagde heller ikke noget. Jeg sagde bare banan venter om. Der var en oppe på bananen. Det var mig. Jamen, jeg tror, at Damage ikke hørte, eller at han forstod, at han skulle vente sig. Så det var ikke til dig, mand. Jeg hørte ingenting. Jeg havde travlt med at miste... Ja. 80 HP til en molo. Okay. Jeg hørte ingenting. Jeg synes nok, jeg så en eller anden, der snikede sig op. Men... Jeg går ikke banan igen. Der er en oppe i... Ja, ja. Ja. Så er han i kyst. Han er oppe i den der... Oh my god, hvor er de aggressive. Det er lidt irriterende. Fuld af selvtid. David. Det er så dybt lige inde. Der er ikke nogen udsigt. Ah, det er godt det der. Jeg kan ikke komme ind. Gav, det var også en god smuk det der. Fik du AK? Åh, det gav. Ja. Åh, okay. Altså sådan, der er to i deres spawn. Han gik igen. Bæk på bomben. Han gik igen. Okay. Hvad laver han? Har han tid? Jens, min ven. Nej. Hey, Nico. Hvad jeg tænker, hvordan har du to MVP's med en minus 1 kill? Den er... Det er socialt eksperiment. Ah, okay. Det er en mere på bananen. Nej, han har 26 kun. Inde i midten. Prøv at prøve de her mols, jeg kan. Hvilke mols? Hvad laver de? Prøv at se det. De må have haft en miscommunication eller sådan noget. Ja.
Eller er der noget galt? Eller, men kan du ikke lige køre til mig? Og en CT. What? Det er en arm med bedre pistol. Nej, nice. Sidste var omkring runes. Nice. Hey. Hey, teamwork, jo. Hvor er det her et eller andet med? Jeg går B. Nej, jeg går B. Nu går du B. Skal vi bare tage kniven frem og løbe B hver runde? Og... ja. Lad os det. To kommer. Au, igen. Der er ikke engang assist på ham, jo. Altså, jeg skyder mig selv. Lad dig ud og skyde mig i forhovedet. Jeg er bare fake B. Ja, det gør du fint. Ja, det gør jeg. En død apps. Jeg går over for dig. Hvad ser han? Hvad er det, jeg blev skudt bagfra? Hvordan er det muligt? Han er død. En, der sidder boostet inde på side, tror jeg. Nej. Der var en triple. Skal vi bare gå af? En. Ja. Ja, for det. Ja, kønner ham, kønner ham. Nice. Let's go, boys. Åh, oh, hvad fanden laver han? Han flopper rundt hos mig. Hvordan flopper man rundt? Jeg gik seriøst og virkelig prøvede at tænke, hvordan kan jeg få Saki til at dø, uden det er min skyld. Eller uden det er mig, der dræber ham, fordi... jeg magter ikke at... jeg magter ikke at gå rundt sådan der, som en eller anden fucking... wank her. Ej, kom! Han står... Jeg peakede ikke, fordi du svarede rettigt på mit spørgsmål med højre venstre side. En ram. Det jeg ikke. Du, højre og venstre. Det var højre. Okay, tak. Jeg troede bare, at du stod og kiggede. Go. Nice. Der er noget apps. Ja, der er noget apps. Der er mere end en. Mhm, gør det. En ramt med kniv. Og en død med kniv. En død først. Kom med. Jeg lader bare være for sig. Åh, damis, det kan noget, det der. Og ind i midten. Jeg går over, det er ham der. Begge to lige der. Backhassen. Oh. Nice. No. Jeg hoppede ellers mega godt, jeg sidder aimet bare dårligt. Og bare godt, men rammer sig. Du er syg, du har købt den. En apps. Det er ikke kønt. Han ramte 90. 90? Det var næsten voice crack. Ja, det er ikke voice crack. Det var faktisk den mindste voice crack. Det er nogensinde. Nå, okay, så vil jeg gå for den. Jeg synes... okay. Det er fedt, det der, Vima. Du sælger den helt vildt godt. Ja, jeg ved det godt. Jeg committed. Galt smuk. Galt lige god. Galt plan. Jeg skulle ikke have sagt noget. Nej, det er altid dig, Daniel. Du tror ikke, kønne er der også. Det er ikke hjælpen. Vi skal løbe med Mr. Coffins. Det er alt for langt fremme. Vi skal have flere folk inside, så vi bare kan duk nogle planter. Jeg vil bombe dem. Hvorfor? Det er mere fedt. Jamen, det er valgørende. Wait, jeg er B. Galt. Så er blevet faked. Ja, lidt. Ej, hvor okay. Jeg render kun 34, men det er nok, fordi jeg kan armor som et... Det er ud fra min CD-korn. Det er lige...
Ja, for at give det skyld. Ej, jeg synes, vi sikkert kunne være lige på, to be honest. Men det hoppede sgu lidt. En med bu. Var ikke contesten mere, Demis? Okay. Vent til at bumpen. Nice. Bumpen. Er vi ikke bare... Kom rundt her. Kort. Jeg tror han løb. Ja, to midt. En arm 27 kun. I need a grown up. Ej, jeg troede, du var længere fra. Ja, yeah, sorry. Nej. Nej, det er ulækkert, det der. Sided. Jeg skulle lige til at flame dig for at bait mig derinde. Jeg lavede Nico varm, der var på Arch. Jeg troede, du allerede kunne se dig ud. Ja, jeg så bare, der var en mega cool AK. Så det var det der, jeg lige kiggede på. Skins. Nej. Noget apps. Au, for... Den der. Jeg tror bare, der var en. Den faldt måske tilbage. Nej, det gør han ikke. Prøv at komme efter mig. Han satte af sin smoke. Det er en af apps. Og en mere apps. Au. Den er kæmpe god, den der. Det er vi egentlig. Fra midt. Der er jo en tilbage. Han var midt. Ja, men de går ikke hen og tjekker banan først. De planter bare. Gå frem og skyder dem nu. De planter bare med sådan. Du har ingen kugler, Kønne. Gå nu frem og skyder dem, altså. Jeg nåede skubber ham. Okay. Men Kønne, har du unbindet shift? Måske. Han er der! Got him næsten. Måske en lille smule. Har vi tjekket Mexico? Ja. Det kan godt være en god CT. Han har apps. Hopper ned i apps. Han har 86. Oh, yeah. Fuck. Bare forsøg mere. Bare hop samtidig, så er det bedre. Oh. Ej. Hvad mener du, Blok? Blok ham. Fuck mig, hvor du er svin. Fordi det har du ikke været. Misbæk. Det er flexshot. En apps. Jeg bare lader dig stå der. Ej, men så løber jeg tilbage. Ja. Hans ragdoll lige slet ikke ved. Nej. En med apps. En med for. Gønne, du kan se ham lige om lidt. Han er meget på toppen af banen. Åh. Der. Yep. Sådan sagde det jo. Du har alligevel løbet ind i ham, mens du var lige oppe. Sikke comeback, jeg fik lavet det. Altså, det er bedre end minus 1 i hvert fald. Vil jeg sige. Mm.